Det er altså en god idé. God formiddag og velkommen til The News. I dag er der valg i Israel, og det har The News selvfølgelig fulgt på tæt hold. Lige nu står den nuværende præsident Benjamin Netanyahu til at vinde, men det kan stadigvæk nå at vinde. Vores journalist står klar i Israel til at dække begivenheden på tæt hold. Pernille, er du med os? Ja. Jeg står lige nu i Israel, hvor at der er valg om ikke så længe, og jeg har fået besøg af to fra Israel, som har boet i Danmark, som gerne vil fortælle om, hvem de stemmer på. Og hvem stemmer I på? Jeg stemmer på Meretz. Jeg stemmer på Benjamin Netanyahu. Hvorfor gør I det? Jeg tror stadig, der kan komme en fredsaftale, og det gør Meretz også, så derfor stemmer jeg på ham. Ja, og jeg tror så, det er modsat, at Benjamin han tror på, at der ikke kan komme nogen fredsaftale, og det gør jeg heller ikke.